Velkommen til den røde stol. Tak, skal du have. Har I nogle spørgsmål? Ja, hvad er det fedeste ved dit hold? Hvis jeg skal nævne tre ting, for eksempel, så kunne det jo være, at man kan komme og få det, som man nogle gange synes er ens livretter. McDonald's mad og lignende. Bare med en lille sund twist. Så er det gratis mad. Man får lov til at hænge ud med enten dem, som man kender i forvejen, eller så lærer man dem at kende. Men hen ad året, lærer I så nogle nye ting, eller er der specifikt nogle ting, I skal lære? Altså, det er lidt forskelligt fra elev eller studerende til studerende, hvor meget man kan lære. Det kommer an på, hvad man kommer ind med. De fleste, vil jeg nok sige, de lærer jo nok at lave noget mad, i hvert fald. Helt fra bunden af, som regel. Og hvis eleverne har set fri fra skole, og de kommer ned på dit hold, er det så hårdt eller lidt mere afslappende? Det er bare hyggeligt. Det er hygge, der er i højsædet. Det er der, vi er der for at få noget lækker mad. Det er super fedt. Tusind tak, for at du gad at komme. Det var så lidt. Så tak.